Hun ligner dame det hjemme næsten. Claus, du har kynet til Steffen. Ja. Sammen med Ip. Og hjælpe hinanden med at få det fisket op dernede. Ja. Og han skal have... I skal lige snakke med Steffen om, hvordan der læser ham ud, at han beholder selv. Og ja. Han er selvfølgelig helst beholde alle murbrokker og så af med det store. Og, jo. Og det, de er blevet i overskud, det kan vi bare have hjem på mor plads. Ja. Hvad så med den sokkel? Den vender vi lige tilbage til. Okay. Om den skal hakkes op eller den skal. Det ser vi lige nu, når I får en... Gør lidt mere fri her. Ja. Og vi skal have en vogn med ned til at køre væk af. Og dem snupper vi. Ja. Snupper lige dem med flage over. Ja. Henry, du skulle jo ikke frem. Ja, det gør jeg. Og Niels Mølle her, han skal have lidt gyngen i, ikke? Yes. Ja. Kan vi finde ud af det? Det er god nok. Michael, han er en ny mand, han er lige... Skålerne lige er kommet, der skal være en morgens tid. Så han skal lige sige, hvordan det er at være med skinsjoen. Han må godt få lære at være småspræg og sådan lidt. Det har hans far lovet ham. Hvad hedder du, Claus? Vi har lidt, vi skal have gjort her. Det er spurgt måske lidt arbejde af. Ja. Men det må vi lige snakke lige om. Ja. Fordi du er nok færdig, inden du bliver af. Er der nogen, der har nogle problemer eller spørgsmål? Ja, vi skulle overstille regninger, og de er ofte kisten op i Boston. Det prøver vi at finde ud af, Henrik. Ja. Se om vi lige kan klare det. Henad. Ja. Vi skal lige forresten have set på kraftoverføringsaktien på en ny byllevogn. Jeg havde nogle problemer med i går, da jeg kunne køre med. Hold da. Det skal vi lige have fikset, inden vi kører. Så må vi lige have han af, Flemming, så har han lagt ind. Så han ved at komme ud i køremanden, inden den, ja, inden den er klar. Ja. Ja. Skal vi lige det ordentligt lige, når vi kommer ud, ja? Jo. Det er ordentligt. Thank you.
skyet og lidt regn nogle steder, især i Nordjylland. Senere opklaring vestfra med nogen sol. Opklaringen ventes at nå de østlige egne mod aften. Temperatur mellem 15 og 20 grader. Vinden lidt til frisk fra sydvest, senere vest. Og det var Radioavisen. Ja, det ser nok godt ud hver dag. Hvor bliver færdig med bare siden det begynder at regne. Så, nu holder der en af de sorte. Nu må vi hellere se. Ja, det ser ud til at være en i lokal. Før jeg ikke være så slemt. Er du klar over, at du kører uden lys? Nej, det var da sådan set egentlig ikke. Det gør du. Når jeg nu har dig alligevel, så lad mig lige se dit kørekort. Ja. Ja, det er jo meget godt, men det er jo lidt læset. Ja, men det er sådan, når vi har skal det med ikke, altid, skal vi ikke sige, hvis ikke der er mere galt, så sørger du lige for at få det her kørekort byttet på motorkontoret. Det skal jeg nok. Ja, og så lige lad mig se det, når du har fået det gjort. Skal vi lige tjekke lyset? Det kan vi godt. Ja, det er i orden og blinket. Det er meget fint til den anden side. Ja, det er også i orden. Ved du hvad, når du nu kører med sådan et bredt køretøj og kører så langsomt, og du har en helt strid biler bagved dig, så må du godt vise hensyn lige køre ind til siden og lade den komme forbi. Ja. Der er mulighed for det, selvom det er en smal vej. Ja. Så gør vi ikke mere ved det her, hvis du kommer og viser det kørekort, når du har fået det byttet. Det skal jeg nok lige sørge for. Det er i orden. Ja, du må godt køre videre. Tak for det. Ja, god tur. Skynd mig hen til Børge. Jeg håber ikke, han bliver sur. Så han bliver lidt sent. Goddag, Børge. Goddag. Du har nogle græs, du skulle have slået. Ja, tak. Det vil jeg gerne have. Skal vi lige prøve at se på det? Ja. Vi har det her. Det synes godt nok ud. Det er noget høje tid, det bliver klippet af, hva'? Ja, det ser der ud til, at vi går tæt nok på jorden her. Du må i hvert fald ikke gå tæt om. Vi giver den lidt op af, så prøver vi, ja. Kan vi ikke gøre det? Jo. Vi prøver af, hva'? Du skal jo tænde den her store daglag. Ja. Dagløn, siger du, Børge. Ah, den er ikke så stor, som du tror. Nå, nu kommer mester da. Og har der heller ikke lys på. Goddag, Børge. Goddag. Er det tilfredsstillende, det Bjarne får lavet for dig? Ja, det er det, og det plejer det jo at være. Ja, det er... Og hvordan vi så får højt, det er jo for en anden side af sagen. Ja. Hvad er det, vi ret med herovre, ja? I den anden er vores forbindelse op, er nok ikke så stabil. Nej. Jamen det finder der Bjarne ud af. Ja.
næste æske maskinstation, det er Jørgen. Ja, goddag. Det er jo ikke godt, Flemming. Men ved du hvad, det skal vi have løst for dig. To sekunder. Bjarne står nemlig lige og på vej ud af døren. Jeg skal lige prøve at se, om du har fanget ham. Øjeblik. Og så vi kommer inden for 10 minutter, kører herfra inden for 10 minutter, og så kommer enten Bjarne eller jeg. Ja, det er godt. Hvad siger du? Flemming Bertelsen Hostrup, og det har afløbet ned til noget øredarm og lignende, så det vil han meget gerne have, hvis vi er klar. Jamen det er klar, jeg er lige så. Ja. Kan vi gøre det? Jo, hvis du vil det, tage det, så vil det være fint. Jeg ringer også Anne, at hun skal vente til mandet. Så må vi hellere hjem og se, om Anna har kartoflen og frikadellerne er klar. I har sådan kigget det meste af det efter? Ja, den skulle samme set være ved, og vi skal bare lige have en afslutning. Ja, I har været ved at koblinger ved indpakker der. Ja. Og pick op her. Ja, den er også kigget efter. Krumtap, den har jeg også været rundt med. Ja. Ja, det er godt. Der er noget som de lange kæder der, dem har jeg også sådan lige tjekket efter, de passer. Ja. Det er godt. Ja. Så er noget som kraftoverføring her, den har jeg med. Det er godt. Så ja, den skifter vi lige. Ja. Vi kan ikke have det her. Det er ikke så godt. Sådan noget som med store kæder der, dem justerer jeg lige. Ja, så er vi sikre på, at de er ikke. Ja, det er heller ikke lige så let at stramme dem selv. Sådan noget som er bindeapparat, det kan vi lige følge sig op og lave bagefter. Ja. Så kan du se, hvordan jeg får gjort det hele. Så er det lettere for at finde ud af, hvis der sker noget i høsten. Ja, det er bare i orden. Ja, det gør vi bare. Nå, skal lige se, har I... Ja, det står her. Nåledækken. Den er sidste mål, det er sidste år, 10. i 6. Den er 70. Den skal vi i hvert fald have tjekket i år også. Den skal nok flyttes, når den er så højt op. Den må maksimum være 80 jo. Ja. Og minimum være 3. Men når den er så tæt på 80, så skal vi sandsynligvis have det flyttet. Men det tjekker vi også lige. Ja. Det skal jeg lige hjælpe med at få gjort også. De mål her, de er jo meget vigtige, at de overholder dem jo. Ja. Og det er meget vigtigt, at vi får dem gået efter. Og sådan er på hele presserne generelt, altså de mål, som vi kører med, det er meget vigtigt, at vi overholder dem. Ja. På kobling og rundt omkring på bindeapparaterne. Fordi hvis vi først kommer uden for de mål, så kan vi ikke rigtig ligesom holde styr på. Nej, så skal det hele justeres om her på bunden af. Ja, så altså det er meget vigtigt, at vi får de her mål her nøjagtigt, som de skal være. Og det er en af grundene til, at vi skriver det her meget nøjagtigt, hver gang vi har lavet et eller andet forskelligt. Og så er noget som nålene, det er nok en af de ting, der er mest vigtige, fordi de koster alligevel en del penge, de nåle derinde, hvis de ryger. Ja. Men generelt så rundt over det hele, pas på ikke at skrue for meget på den.
konsulenttjenesten. Ja, det er Carsten Morten, ja, som solen skinner til nogen. Goddag. Morgens kælde, ja, der er han til stage. Ja, Mogens Kjeldahl. Ja, goddag. Det var Carsten Morten. Ja, goddag, Carsten. Det var den her bøgeforlag med gyldevogn. Hvor vi har en læser. Gylde læser. Hvad er det? Hvad gør vi ved det? Ja, vi har godt nok været opmærksom på det problem der, og nok egentlig håbet på, at det kunne gå. Vi er godt klar over, at det er den er over 18,5 meter. Men det mener vi, at det kan gøre os noget for. Den er over 18,5. Kunne det ikke være en idé, hvis jeg sendte den dispensation, det cirkulære skrivelse, til dig? Og så tog du den med ned til politimesteren og viste ham den. Og så prøve at tage udgangspunkt i, at han gav en generel tilladelse der i området til, at I måtte have lov at køre. Ja, det klarer du lige. Godt, og vel. Ja, farvel igen. Det er gavnet godt i den her uge. Det er de store problemer nogle steder. Jens, det var det, der mangler at få en kælelagt. Jo, tak skal jeg. Og så var det, vi blev enige om, at dem skulle I bruge sådan, når det er vejr til, og så selv holde dem masket. Når de slidt op, så får I en ny. En lille problem mere, det var en lille problem, det er i dag. Men sørg lige for, Henning han klar over dem der arbejdsælde, sørg lige for at få navn og adresse. Skrav en ordentlig over, hvad er nummer? Skrav nu dem arbejdsælde, så er vi fri for at sige test rundt i det, når I holder dem med, inden gang falder i sælde. Kan jeg huske det så? Skål!